Træn selv på Kragborg. Nu kan du selv arrangere din træning på Kragborg. Du kan leje vores arealer for en time ad gangen eller mere. Du kan også holde kursus, hvis du har lyst til det. Vi har en kaningård på 5 tønder land, og vi har en dejlig sø og nogle gode apporteringsarealer. Du kan få de fleste af dine træningsbehov dækket. Her er nogle billeder fra kaningården. Der er en god bestand af kaniner, lige tilpas, så man kan arbejde med hunden. Og den kommer for masser af vildt. Der er også nogle enkelte får. Det kan være en udfordring for hunden at arbejde, når der er masser af dyr. Det er vældig godt for valpe, store som små, at komme ud og opleve noget. Denne her valp, den kan ikke lide det i første omgang. Men med lidt overtagelse, så hjælper det. Det er en rigtig god måde at få præget sin jagthund på, for den er helt lille. Valpen her, som er en ruhåret hønsehund, den er 3 måneder gammel, og den har sin første stand nu for en kanin. Den bliver sluppet fri og får lov at forfølge den lidt. Det sker der ikke noget ved. Det er værre, når de bliver større. Den her, den er så lydig, at der ikke sker noget. Men ellers så træner man i line. For træning er jo ikke noget værd, hvis hunden får lov at tage kaninen. Det må de ikke. Derfor træner man i line, til man har helt styr på det. Kaninerne er forholdsvis vilde og tager flugten med det samme. Man kan også møde andet vildt i kaningården. Der er mange fasaner i området. Til en spaniel er det helt ideelt, da området det er fyldt med buske og små træer og både højt og lavt græs, så de kan drive kaninerne ud. Så det er en rigtig god træning. Man skal huske på, at det ikke er ude i naturen, at hunden skal gøres hårvildt ren. Det er alt for farligt. Her er det hele indhegnet, så der ikke kan ske ulykker, hvis hundene render ud på vejen efter et stykke vildt. Når man er ude at træne, så kan man benytte lejligheden til en svømmetur i vores sø, som ligger uden for kaningården, men som man også har ret til at bruge, når man træner. Søen er sådan indrettet, at man kan træne fra den fra alle sider, og den er passende stor. Den er ikke større, end man kan overskue den, og faktisk er den ene ende ikke dybere, end man kan bunde, hvis man skal ud og hjælpe hunden. Der afholdes blandt andet DJ's udvidet apporteringsprøve i den. Vi blander os ikke i træningen, blot man overholder nogle enkelte regler. De går ud på, at man ikke lader vildtet på området lide overlast, og man efterlader området i samme stand, som da man kom. Man kan holde kursus, eller man kan træne alene. Man skal blot bestille tid, sådan at der er plads. Alle lovlige racer, både jagthunde og ikke-jagthunde, kan få adgang til området. Hvis du synes, du har lyst eller behov for det, så kan vi selvfølgelig også hjælpe dig. Så skal du bare bestille en ene time eller deltage i vores fælles træning, hvor vi har hold. Har du ikke selv lyst, tid eller evner til at træne din hund, så modtager vi dem også i træning her på Kennel Kragborg, hvor de bor her. De bor under familiære forhold, hvor de går så frit som muligt. De fleste hunde går sammen, og det er vældig godt for dem. En hund er jo et flokdyr, og jo mere de kan være sammen, jo bedre trives de. Og de skal lære fra helt unge af, at andre hunde ikke er farlige. Vi tager dem enten på længerevarende ophold på cirka 8 uger, hvor de lærer det hele, eller kortere. Man kan for eksempel sende dem i træning eller aktivering, imens man er på ferie.